Det er dem, der skal afgøre det. Ja. Så skal jeg have vandet ude uger. Så det er en hobby faktisk. Jeg gør det bare godt. Det er sket, og møde kunderne fredag og lørdag, fordi weekenden åbner, så alle er glade, og man nørder lidt livet, man får at snakke. Det er værdifuldt for mig at høre jeres feedback. Også derfor så siger jeg ikke en hel masse om det. Og videnskabeligt gør det inden jeg skal op, så kan man tage en snak på det niveau. Det er her fra Danmark. Ja, det er det. Så nogen vil bare have plads til 35 kroner videre, ikke? Og andre de kan stå i timer og tale om det ene og det andet. Ja. Hvad synes du om det? Jeg synes faktisk, den er god. Ja. Den er meget frisk. Frisk, ja. Ja, jeg tror ikke, altså jeg tror den er... Jeg synes den er sådan lidt kraftig, den slutter ret hurtigt i smagen. Du fik nogle nye vinerfaringer. Det er i hvert fald enormt godt ud. Ja. Hold da, det er Ja, det er rigtig godt. Jeg har forskelligt med rundt til dig, så jeg prøve at vise dig det her. Se, der er to spanske. Et hus, der hedder... Det er fra Valencia, der ligger her. Der hedder Gibraltar, Afrika, Frankrig, hele mig. Der er 135 års jubilæum i år. Og udgiver sådan en serie i nogle særlige flasker. En hvid og en rød og en rosé. Roséen er desværre usåret nu. Det var simpelthen godt. Og der har de kælet lidt ekstra på det. Og så har vi en italiensk ripasso. Og hvis du kan smage alle tre, så er rækkefølgen nummer 1, nummer 2 og nummer 3. Jeg kan bare smage en af dem. Ja, hvad foretrækker du? Det du lige har skænket. Du vil gerne have den her. Det er en ripasso. Og den her. Ja, kender du ripasso? Nej. Har du hørt om Amarone? Ja. Ripasso, det er jo sådan et biprodukt af Amarone på en måde. Man gør jo det, når man fremstiller Amarone, at druerne modner, det er storbroren til den her. Druerne modner længe, og så tørrer man dem, til de har mistet 30% af deres vandindhold, i sukkerindhold. Og så presser man mosten ud, og det druekvæg, der bliver tilbage, det er en masse af rødme i. Og der hælder man så frisk Valpolicella Classico henover, eller fermenterer det med. Og så får du meget af det, som en Amarone smager af, men ikke så voldsomt, men også til livet. Hvor meget koster det her? Altså, de her, de koster 79 stykket, og den her koster 6 for 3,79. Den du står med, det er et virkelig godt tilbud. Ja. Den har ikke... Jeg har en idé om, at den har en meget mere fylde, den her. Der tror du på fejl, men altså normalt, det er derfor, den der skal smage som nummer 2. Fordi nu har du fået det med, der er så kraftigt, du kan næsten ikke smage den der, men du må gerne prøve. Vil du prøve? Nej. Jeg skal lige snakke med dem her sammen. Ja, skal jeg tage det der? Ja. De er flotte, ikke? Og 79 kroner, det er en god pris. Det er en god pris. Okay? Det er mig, der takker. Der er nogle vinerfaringer. Ja. Det betyder da sådan nogle. Det er det her for. Ja. Det er vin, jeg prøver på. Okay. Ja. Og i dag der har jeg 2 spanske og en italiensk ripasso. Smag på. Ja. Analyser af danske vinkøber og danske fortællersmidler. Og råd for den
kender. Ja, det er nok ikke nej. Ja. Så jeg får ikke prøve, men Ja, ja. jeg prøver det selv noget. Kan jeg bare give nogle nye farver, så er det en god idé. Ja. Det er Liverpool kommer fra Valencia. Ja. Italien. Det er Spanien også. Ja. Det er oplag. Fejrer 135 års fødselsdag i år. Okay. Altså hvad? Flasken med druen, eller hvad? Eller hvad? Huset. Ja. Jeg har udgivet sin jubilæumsserie med en hvid og en rød og en rosé, som Ja. er udsolgt. Ja. Det er lidt ekstra hjertet. Så den rosé, den er kun af det. Du kan godt smage den røde der. Det er rækkefølgen, hvis det Ja, er. nå, ja. Nummer 1, nummer 2, nummer 3. Okay, ja. Der er ikke nogen bakke. Nej. Bare, du behøver ikke smage det hele. Nej, Så ved ja, okay. Så må jeg lige starte med det der, så må jeg lige se. Ja, synes. Ja. Det er sådan en lidt særegen hvidvin, som